I fortsættelse af den tidligere video omkring Google Forms og evalueringsskema, hvor vi oprettede evaluering tredje semester som et eksempel, ja, der vil vi nu tale lidt omkring administrationen af de her skemaer. Man kan se, at man til stadighed kan editere, hvis man vil lave noget om. Det kan man faktisk, indtil man er helt færdigt. Der er også en træk- og slip-funktion, hvis man vil bytte om på nogle af spørgsmålene. Og i det hele taget kan man redigere, indtil man siger send formular. Jeg nævnte også, at vi kunne vælge et tema, og sådan så, at man får lidt farvelade på, og så lidt stafas, og sådan en ganske almindelig neutral en. Det kunne jo være sådan en som den her. Og OK til den. Når man, hvis man lige vil se, hvordan det ser ud, ja, så kan man jo igen lige se, nu ser det altså sådan ud, man har fået lidt farve på. Der kan også være mønster, man kan vælge. Når man i øvrigt er tilfreds, jamen, og siger, at nu skal skemaet sendes ud, så vælger man send formular. Og det er her, at man har linket, som kan distribueres. Man kan sende det til nogle foruddefinerede mails, men jeg anbefaler egentlig blot, at man har det her link, som man kan distribuere alle de steder på studienet, eller i en mail, eller hvad der nu er mest formålstjenligt. Man kan også integrere det i en webside, men det vil jeg undlade at fortælle om denne gang, og man kan jo dele til Facebook og andet. Men linket her, det er det vigtige. Det copy-paster jeg lige, og så har jeg det. Så kan jeg jo gå ud af mit Google Drive-miljø og forestille mig, at nu er jeg blot en studerende, der via en mail eller anden har fået det her link, som det her. Og det kan man så paste ind alle steder. Og nu er evalueringen klar til at blive udfyldt. Og jeg har faktisk udfyldt et par gange, for at man kan se lidt status, så nu udfylder jeg lige en gang mere. Det er Per Christensen nummer 3. Og jeg skal spare jer for en masse tekst her. Det var OK. Det er STD. Arbejdsmiljøet, det er nok noget med varme. Hvilke to punkter? Ja, lys og lyd. Ja, nu sagde jeg jo varme først, så det kunne være, at man skulle udfylde det sådan her. En skala, det kunne være her. Undervisningen, det er enig i. Fy, meget enig. Fag 1 og så fremdeles. Årstallet, der kan man enten vælge den her. Det var måske 1. april. Og man kan også skrive, hvis det var 1984. Og klokken til et eller andet, hvis man har valgt den spørgeskema, eller det svarmulighed, ja, så kan man udfylde også det her. Når jeg er færdig, jamen, så siger jeg simpelthen send. Og så får jeg en registrering på, at det er blevet registreret. Enhver, der har det her link, vil så kunne sende ind. Jeg kan også sende et svar nyt, og så fremdeles. For administration af de her svar, der nu kommer ind fra klassen eller fra den gruppe, man har sendt ud til, ja, der går jeg igen ind på min Google-konto og går ind på Google Drive, hvor jeg har formularskemaet, og det er jo det, der hedder evaluering 3. semester. Og så vælger jeg simpelthen vis svar. Vis svar genererer så et Excel online regneark på Google form eller på Google drevet, hvor man kan se, at jeg har allerede udfyldt som Per Christensen 1, 2 og 3 og så videre. Og enhver, der har det her link, fordi vi har valgt det åben, vil så kunne svare på det her evalueringsskema. Og man får et ganske simpelt regneark, hvor man måske lige skal justere lidt, hvis man har lange tekster i de her svar. Men en meget brugbar måde, hvor man jo i et Excel-ark
kan arbejde videre med statistik, og man kan lave sine egne notater, og i det hele taget bruge alle de faciliteter, som også et Excel-regneark har til administration. Og man skal lige vende sig til opbygningen af Excel-arket med svarene. Nogle af de indkommende svar med matrix og lignende, ja, de kan måske bedst ses, hvis man går ind i den funktion, der her formular, og vise oversigt over svar. Her der får man vist svarene på en lidt anden måde, nemlig i form af grafer og lagkager, og et fint værktøj til at få en masse god statistik på.